Kære venner, som Vejvarm Danmark, så har vi besluttet i år, sammen med vores julehilsen, nytårshilsen, og også dele en opmuntrende nyhed, vi fik for et par dage siden, hvor en af vores partnere fra Brasilien ringede glad og sagde, at det var lykkedes dem at købe et hus. Det har de forsøgt at gøre i lang tid, men nu er det gået igennem. De har fået pengene, så de har kunne købe et hus. Så deres tjeneste blandt prostituerede kvinder, som vi er partnere i, sammen med en anden organisation, der hedder Compassion i byen også, nu kan flytte fra at være i et lejet hus til at være i deres eget hus. På den måde undgår at betale en masse penge til leje, og også har muligheden for at drømme og investere ind i det her hus, så rammerne bliver endnu bedre for det arbejde, de gør. Vi kan 100% stå inden for de her partnere, fordi de gør et kæmpe stykke arbejde. For nogle år siden var vi derovre med et DTS-team, og jeg har været med til det her arbejde ved flere lejligheder. Og vi kan bare sige og berette om, hvordan vi har set med egne øjne, hvordan de her kvinder de bliver mødt med Guds omsorg, Guds kærlighed. Og at de her medarbejdere og frivillige, de bare lykkes i at formidle en kærlighed og være Jesu hænder og Jesu arme og give dem en oplevelse af at være elsket af ham. Og det kan være startskuddet til en forvandling. Og vi har set med egne øjne kvinder, som er blevet forvandlet, og nu selv er frivillige, er missionærer, er blevet gift, har startet familier. Så vi vil bare give dig den her mulighed for at være med, fordi huset er købt nu, men de står med en kæmpe udfordring i januar, og det er egentlig, at huset der har ikke en høj mur omkring, og det er der nødt til at være, for at de kan skabe nogle trygge rammer for de her kvinder. Det er simpelthen nødvendigt. Derudover, jamen, så kommer der til at mangle madrasser, der kommer til at mangle senge, der kommer til at mangle møbler, for at huset kan stå klart hurtigst muligt næste år, så man kan flytte ud af det lejede hus og ind i Vejvarms hus og gøre tjeneste ud fra det hus i stedet for. Så har du lyst til at være med, så er det her muligheden, sammen med vores nytårshilsen, til at give en julegave til mennesker, som måske aldrig nogensinde får at vide, at du har givet den, men du kan være med til at gøre en forskel, og du kan være med til at gøre vores partnere gode til at nå endnu flere af de her kvinder med Guds kærlighed. Så er det noget for dig, jamen så, hvis du vil have et fradrag, så må du lige oplyse dit CPR-nummer. Oplysninger omkring, hvordan du giver MobilePay, bankkonto, de kommer her. Og er du blevet nysgerrig på den her tjeneste, jamen så har vi faktisk lavet på vores YouTube-kanal, Vejvarm Danmark, der ligger der en video, der hedder MMC, og vi linker til den, så du kan se mere, hvor der er interviews og dokumentarer omkring arbejdet. Så der kan du se mere. Men for nu, så er det egentlig bare det her tilbud til dig, om at få lov at være med i at gøre en forskel og give en julegave til nogle mennesker, som har virkelig meget brug for den. Må Gud velsigne jer.